Hej og velkommen til min lille video om, hvordan man kan arbejde med QR-koder. Du kender måske de her koder, som står alle vegne rundt omkring i gadebilledet og i reklamer osv. Du skal bruge en smartphone til at læse de her koder, og du skal bruge et program i din smartphone, der hedder et eller andet med QR-kode Reader. Det kommer jeg ikke ind på i detaljer her. Nu vil jeg bare vise, hvordan man kan lave en QR-kode selv. Og jeg vil vise et eksempel fra hvordan man kan bruge en YouTube-video, som man kan lave om til en QR-kode og sætte ud i gadebilledet, og hvor alle mennesker kan læse koden med deres mobiltelefon og blive ledt til den her YouTube-video, så de kan se videoen på deres smartphone ude på gaden. Det første, jeg viser dig her, det er, hvor du finder URL-koden. En URL-kode, det er den her adressekode heroppe i det her felt, som du bruger til at komme til videoen inde i browseren. Her ser du en YouTube-video, og koden står heroppe, men du kan også finde koden hernede, hvor der står del. Den er en lille smule anderledes. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det er sikrest at tage den her kode herned. Så jeg går herned, og jeg højreklikker. Klik. Og jeg siger kopier. Se, nu skal vi jo lave en QR-kode, og der er et program. Der findes flere forskellige programmer. Jeg har fundet et, der hedder QR Code Generator. Kaiwa.com. Her går vi ind. Som du kan se her, så kan du bruge forskellige former for indhold til at lave en QR-kode. Man kan bruge URL, man kan bruge tekst, sådan at der kommer tekst frem på folks mobiltelefon. Et telefonnummer, sådan at de med det samme kan ringe til det nummer, som der står, eller ja, på en eller anden måde kan man arbejde med sms. Det er jeg nu ikke klar over. Nu arbejder vi så med en URL-kode. Se, nu klikker jeg hernede, og hvis jeg så siger indsæt nu, så får jeg det problem, at der står HTTP to gange. Det dur ikke. Så backslash, væk med det her. Backspace, mener jeg. Så jeg går ind og fjerner det hele, og så siger jeg så indsæt. Nu står den fint og godt her. Du kan vælge forskellige størrelser. Vi vælger large, så kan du se, hvor stor den bliver. Sådan, generate. Her har vi den. Måske har du et lille klik. Det er, fordi jeg sidder her med min mobil telefon her foran mig, og hver gang jeg har lavet en ændring i en kode, så ser jeg, om den kan læses. Og lige nu gik det fint. Den her kode, som du ser her, den fungerer efter hensigten. Kopier billedet, hvis du godt vil putte det ind i et program, som for eksempel OpenOffice, eller Word, eller nogle andre programmer. Og her kommer det så, hvis du siger sæt ind. Og det gør vi så et par gange her. Så nu har vi den to. Du kan se, den her størrelse kode, den passer til, at der er plads til to i bredden på en A4 side. Og det vil sige, der kan være cirka 6 i alt. Måske 8. Ja, den her QR-kode, den fungerer fint og kan læses af et kamera. Du kan printe den her ud, og så kan du klippe QR-koden ud og så sætte den på hvor du har lyst. Den er jo lidt kedelig, og det er faktisk sådan, at man kan lave mange ting med en QR-kode, og den stadig kan læses. Så det skal vi prøve at arbejde med nu. Hvis vi går tilbage til vores QR-kode-generator, så kan du se, at hvis du højreklikker her, så kan du gemme billedet. Og vi gemmer billedet som QR-space på vores skrivebord. Det kommer nu her. Så vil vi gerne ind i et program, der hedder Picnic. Her kan du ændre på det billede, du har. Og man kan registrere sig, det gider vi ikke gøre. Vi siger bare get started now. Med det samme. Og så ser vi upload a photo. Og vi fandt jo på at kalde den for QR space, og den ligger her på vores skrivebord. Her kommer man så. Se, her kan du så arbejde med forskellige effekter. Det er sådan, at en QR-kode, den kan, du kan vende den, som du har lyst. Og den kan stadigvæk læses.
Du kan spejlvende den, og det giver ikke nogen problemer. Den kan stadigvæk læses. Du kan invertere farverne, sådan at det bliver hvid på sort baggrund og så videre så videre. Du kan også ændre på farverne. Og der er mange muligheder. Nu tjekker jeg lige, om den stadig kan læses. Det kan den godt. Så siger vi apply. Hver gang du har lavet en ændring, siger du apply. Nu er der mange muligheder. Det vigtigste er, at du ikke ændrer ved de her firkanter. De skal være firkanter, sådan som du ser dem, altså kvadrater. Og der er 1, 2 og 3, og så er der en 4, der sidder her. De må ikke ændres. Radikalt i hvert fald. Så vi går op i effekt her. Og så er der jo en masse muligheder ude til venstre. Og jeg synes, at den her GUIfy er ret sjov, fordi der kan du faktisk ændre på, hvordan QR-koden ser ud, og den kan stadig læses. Så vi gør det ikke så voldsomt her, fordi så kan det blive for meget. Nu ændrer jeg for eksempel her, og mens jeg gør det, så tjekker jeg, om den stadigvæk kan blive scannet fra min mobil. Det går fint. Så siger jeg apply. Og så vil jeg godt GUIfy den lidt mere. Og stadigvæk på de der 30%, og så ændrer vi her. Og vi ser, om det stadigvæk gælder. Det gør det. Og så siger vi egentlig bare her og her. Sådan her. Så skal vi se. Kan den stadigvæk læses? Det går okay. Som du kan se, så kan man ændre koden rimelig meget. Det vigtigste er sådan set, at du hele tiden holder øje med, om din mobiltelefon kan læse koden. Så når du så er færdig her, så kan du så gå ind og gemme den her. Så skal close photo. Apply GUIfy. Ja tak, vi anvender GUIfying her. Save, og så siger du save photo, og så gemmer du det som en JPEG på dit skrivebord. Og så lukker vi den her, og så kan du så gå ind og se her. På det skrivebord var der en, der hed QR Space. Den siger vi, højreklikker vi på, kopier, og så går vi tilbage i vores program her. Og så siger vi så sæt ind, og som du kan se, så er den blevet lidt sjov i forhold til de andre. Men den kan stadig læses. Det kan du printe ud og sætte op, og du kan jo ændre på alle mulige ting. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, at det er tydeligt nok, hvad jeg vil fortælle. Og held og lykke med det.